Hvad så, Bastian? Er det fedt at være herude? Hvad, Bastian? Bastian? Hey, Bastian. Er det fedt? Fedt. Og forsigtigt der, Bassen. De kan være skarpe, men de der... Ikke gør det der. Nej, Bassen, stop det. Bassen, stop. Kæmpe stor. Ja, den er kæmpe stor. Kæmpe stor. Kæmpe, kæmpe stor. Det er en pind, ikke også, vel? Det er en stor pind. Kæmpe stor. Kæmpe stor. Bakke! Kæmpe, kæmpe, kæmpe stor. Er det en stor pind? Kaka! Hvor stor er den, ven? Det gør man siger. Nej. Bigger. Hvad? Bigger. Bigger? Bigger. Bigger. Åh, den bigger. Siger du bigger? En denne. Ja, er den bigger? Er det for de der æg? Ja. Yeah. En stor. Stor. En stor pind, ven. Da, da. Ja, en stor pind. Kammer. Kammer. Dægtig.